Det her er Margrethe, og hun er sælger for Nespresso. 2 kunder, Louise og Tina, er på vej op i magasin for at købe en Nespresso kaffemaskine. Ja, vi har brug for en ny kaffemaskine. Vi vil gerne have noget nyt og noget eksklusivt. Vi har en kaffemaskine, det er ikke det. Vores problem det er mere, at vi mangler noget. Vi vil gerne lave en ordentlig ekstra. Ja. Jamen, så er I kommet til det. Vi er stadig Nespresso er et meget eksklusivt mærke. Så det vil sige, at prisen er også lidt eksklusiv. Vi har nogle forskellige modeller. Jeg kan lige hurtigt komme igennem. Vi har Thrifty House, som er den billigste. Den billigste? Ja, det er simpelthen den billigste der. Ja, vi går efter. Vi skal have noget mere eksklusivt. Vi skal gerne have en af de dyre, Yes. så vi ved det ordentligt. Så har vi bandwagon herovre, som er den, vi sælger flest af. Det er den, de fleste køber, når de kommer ind. Okay. Det er ikke de helt, altså det er ikke den helt dyreste. Nej, det er heller ikke helt det, vi går Nej. efter. Vi kunne lidt mere, så har vi den her. Det er simpelthen den dyreste. Det er snoppen her. Det er en snopmodel. Ja, det er en snopmodel. Den kan alt. Okay. Ja, det er nok mere sådan noget, vi er over i. Det tror jeg også, det er. For lige at vise, hvad vi ellers har, så har vi også den røde heromme, som er modellen. Det er den, der er lidt anderledes, som I kan se, så det er meget firkantet i forhold til de andre. Ja. Og knaldrød. Ja. Ej, det skal vi ikke. Nej, vi går efter noget klassisk. Det er, jeg tror, vi har lidt af et ego-behov. Der skal sådan opfyldes noget specielt. Modedesigner Så opfylder den jo. er nu udgivet sin kollektion i samarbejde med Ada. Yes. Så kan jeg lige forklare lidt om kapselsystemet. Det er jo sådan, du hælder, at der er jo et kapselsystem. Så du køber jo kapsler hver gang. Altså en kapsel til hver kop. Du får i gave, der får du 16 kapsler på kaffemaskinen. Ud af det, så siger man, at du cirka skal købe 10 kapsler om måneden. Og det er dem, der ligger herovre eller noget? Ja, det er dem, der er her. Så er der så forskellige, det er simpelthen styrken på kaffen. Ja. Altså den helt mørke, det er selvfølgelig den, der er stærkest, og så sådan en her, det vil være den milde, og der kan muligvis være noget vanilje i eller noget. Okay, men jeg tror lige, vi tænker lidt over det. Det er lidt af et overvejelseskøb. Så Ja, vi skal lige være 100% sikre. Yes. Så vi vil lige gå Jeg giver lige et par minutter, og så siger I bare til, ikke? Jo, tak. Yes, super. Altså det her, det handler vel også lidt om loyalitet, altså tro på, hvad hun siger, at den virkelig kan alt. Altså, Jeg tænker, den herovre. det tænker jeg også virkelig. Altså, jeg tror virkelig, det passer vores behov. Ja, det tror jeg også, det lige også. Ved I hvad? Jeg har selv lige købt den her over. Ja. Den er jeg faktisk rigtig, rigtig glad for. Jeg er bare ude for at købe flere kapsler nu, fordi jeg har lavet så meget kaffe på den her. Jeg ved godt, den er måske ikke lige så dyr, som det I måske går efter. Men jeg vil sige, at jeg er i hvert fald rigtig, rigtig glad for den. Ja. Jamen jeg ved ikke, altså jeg tror mere, at vi har brug for noget eksklusivt, noget lidt finere, finere. noget der sådan løser vores problem. Det der med, at Jeg vi tror gerne også, vil. var det ikke den, der min mor lige har købt? Jo, det tror jeg. Jeg har godt selv overvejet også, at jeg skulle købe den faktisk. Så jeg kan lige holde mig opdateret på, hvordan den er. Det skal vi nok. Er det ikke den, vi rammer? Det tror jeg. Lad os gøre det. Skal vi ikke? Jo. Jamen, jeg tror... Yes, I har besluttet Jeg jer. tror, ja, det bliver den dyre herovre. Det bliver den helt. Hvad var det, vi kaldte det? Det var snop. Det er slap. Ja, det er det. Er det ikke... Skal vi ikke tage den? Jo. Den opfylder Yes. vores behov. Ja, den vil... Jeg løber lige ud og finder kassen til den, ikke? Okay, det lyder godt. Tak for hjælpen. Ja, slut. Nå, I fandt noget, I kunne bruge. Ja, det skal være den her. Jamen, det var da dejligt. Vi går den lige ind. Yes. Det bliver 5.299 kroner. Ja, tak for nu. Ja, varme på. Ja, det tager vi faktisk. Ej, det Nå, hvad skal jeg skrive? en pindkode. Yes. Ja, værsgo. Tak skal du have. Og du får lige en kvittering her. Nå, skal vi hjem med? Vi skal nu derhjemme, ikke? I må have en rigtig god dag og nyde jeres kaffe. Jo, tak. Så blev Tina og Louise de lykkelige ejere af en espresso kaffemaskine.